Velkommen til endnu en unboxing med OG Phil. Hej Manon. I dag skal vi snakke om en klassiker fra Adidas. Det er en klassiker fra 97. Ja. Men skal vi ikke bare se at komme i gang med den? Lad os se på det. Bum. Du får den ene. Yes. Jeg tager den anden. Som Philip sagde, så er det faktisk en klassiker fra 1997, som hedder Falcon Dorf. Og så er Adidas så lige valgt at grave i arkivet, og så hiver de så den lidt, hvad skal man sige, opgraderede version frem. Og den hedder så Adidas Young One. Ja, så der har fået lidt mere fresh name i forhold til klassikeren. Men hvorfor er det egentlig, den hedder Falcon Dorf? Jamen altså, designteamet bag skoen fra 1997, de vidste ikke rigtig, hvad skoen skulle hedde. Og for at blive lidt kreative, så tog de en løbetur i nabobyen til deres headquarters i Tyskland. Og byen hedder faktisk Falcon Dorf. Og det var så der, hvor den navn stammede fra. Så lavede det så lidt om, så den hedder Falcon Dorf i stedet for at gøre det lidt mere internationalt. Og det er jo den her klassiske Torsen-sål, vi har her på bunden. Det er en af Adidas gode gamle såler. Og jeg synes generelt, det vi er begyndt at se fra Adidas her i sommersæsonen, det er det her med, at de er begyndt at hive i de her nuller, slut 90'er arkiver. Ja. Vi har også set Temperun-modellen, som også kommer igen, som har nogle ligheder med det her crazy overlapninger af forskellige detaljer her på overdelen. Ja, det er meget nice, at de ligesom har lavet den i flere lag. Ja. Og så er der både suede, og der er også mesh, som virkelig er en god kombination. Ja. Jeg synes også, det er super fedt, at de kommer med sådan et stærkt comeback efter deres Deerupt, som... Ja, det må altså, man sige. Der kan man jo diskutere, om det var en succes eller ej, men det var i hvert fald ikke så populær, som de havde regnet med, at den ville blive. Ja. Så det er rigtig fedt, at de kommer med noget nyt, som egentlig ikke er nyt, fordi det er en gammel model. Falcon Dorf, som kom ud i 97, det var faktisk en performance-sko. Så den havde Adidas performance-logo, både her ved lilletåen og heroppe ved hælen. Men den nye version her, Young One, det er faktisk ikke en performance. Det er så derfor, at den har en blå Adidas Originals kasse. Og det eneste branding, der er på skoen, det er faktisk deres Trefoil-logo heroppe. Så super simpelt med hensyn til logoet og virkelig nice. Jeg synes virkelig, det spiller rigtig, rigtig godt. Fuldstændig. Og den kommer også i en orange colorway, som er super frisk. Den er nice. Men der skal man virkelig turde rocke nogle farver, fordi der er en smæk på. Ellers så skal man bare køre hvid t-shirt, sorte bukser, orange sko. Fuldstændig. Der er faktisk mange, der troede, at den orange colorway var en del af Adidas Dragon Ball Z-kollektionen. Der er mange, der kalder den for The Goku Colorway efter Son Goku. Men det viser sig så, at den ikke er en del af kollektionen. Men der kommer en Young One i Dragon Ball kollektionen. Ja. Og den colorway er inspireret af Freezer, hvis man ved, hvem det er. Ja. En ond karakter i Dragon Ball. Super badass skurk, men ekstremt grim colorway i min optik. Synes du det? Jeg synes, den er nice. Jeg synes, den er virkelig nice. Top gusten. Fra min side, vil jeg sige. Tommel op herfra. Ja, tommel op herfra. Der synes jeg, at deres general releases, der kommer også i en helt clean grå colorway. Det ligner nærmest noget Kanye kunne finde på at rock. Det gør han nok også. Muligvis. Ja, sammen med Pusha T og hele deres beef crew. Men ja, altså generelt bare super clean. Ja. Altså det må man sige. Og jeg synes, det er fedt at se, at Adidas bevæger sig væk fra alt det her Boost, Deerupt, NMD, hvad de ellers har af fede design teams, der sidder og laver ekstremt grimme sko. Så er det endelig godt at se, at man kan lave noget, hive op i arkiverne fra 90'erne, og så faktisk bare lave noget, der spiller 100. Så, men skal vi ikke bare komme til det og give det en rating, som vi plejer? Og som altid, så er det OG Phil, der starter ud. Og jeg synes, at modellen er, som jeg har været lidt inde på, er ultra clean. Den rammer de tendenser, vi ser lige nu. Den kommer på et rigtigt tidspunkt. Det kommer i de rigtige farver, der er lidt til hver. Og jeg glæder mig især til at se de andre modeller, eller andre farver, der kommer på den her model i den nærmeste sommer. Så jeg vil faktisk give den her model. Jeg er ikke Adidas mand, skal man lige huske på. Det er jeg heller ikke, det kan man roligt sige. Ja, men jeg synes, at det her, det er noget, der holder. Så det synes jeg, Adidas skal blive ved med, og derfor får den 4 af 5 for mig. Ikke dårligt. Ikke dårligt. Og hvad med den orange colorway, hvis du bare lige skal have den med også? Den får også 4-5 for mig, fordi det er jo en pack, og den spiller bare max. Og jeg ved, at der er lidt til nogle forskellige der, i forhold til at den her er lidt mere original, hvor den anden er lidt mere våget. Men 4-5 for mig, jeg synes det er noget af det, der skal blive ved med at lave, og gå den her retning, i stedet for at malke koen
og presse boost ud til alle mennesker, fordi det kan I godt lige holde en pause med. Så 4-5 for mig. Ja. Hvad var dig? Jamen, den er jo faktisk rimelig hype. Det er den jo. Men det er jo ikke det hele. Jeg synes, at den kommer rimelig godt ind med det her dadshoe, selvom det jo ikke rigtig er en dadshoe. Jeg synes, solen er rimelig voldsom, men upperen er faktisk rimelig, hvad skal man sige, stille og rolig, på trods af, at den er i flere lag og flere farver. Jeg tror, jeg lander på en 3,5 for den her. Ja. Den orange vil jeg faktisk gerne give 4, for jeg synes bare, det er modigt, at man tør lave sådan en sko i sådan nærmest neon orange farve. Ja. Så den får 3,5 for mig, den her. Den kommer jeg ikke til at se på mine fødder. Den orange, den kan I se på rock den 20. juni. Og by the way, så releaser jeg begge colorways i Reset, både i butikkerne og online. Don't sleep, det kommer til at gå rigtig hurtigt.